I jo igen. Hvor er det godt at se jer. Dag 6 til Vordingborg Festuge. I ved, hvad det betyder. Det betyder den store finaleaften. Er I klar til den? Er I også klar nede bagved? Sådan skal det være. Det er jo altså den aften, hvor vi giver den det sidste gas, vi har i os. Og det gør vi altså med 2 fantastiske band. Selvfølgelig, og I ved det godt, det er Stig og Vennerne kl. 21.30. Men vi må næsten sige, at vi har så meget stolthed, at vi næsten ikke kan være i os selv ved at præsentere det næste band lige her på den store scene. 3 af medlemmerne, de har simpelthen tilknytning til Vordingborg. 2 af dem er opvokset i området. Og så er der en, der hedder Michael. Han boede her i cirka 10-11 år i området og føler sig næsten som en indfødt. Kan vi acceptere ham? Mine damer og herrer, tag rigtig godt imod en herre, der har ikke været her. Det er 18 år siden, han var her. Det er jo helt vanvittigt. Nu er han her endelig. Michael Falk og Sun. Med musakter, sød musik, har jeg kredset om din kasse. For at få et kærligt blik. Og nu står jeg her for 20. gang. Cornflakes og på steg, lige mig er det jøl. Jeg er kun luft for dig, og jeg kæler omkring kassen. Lægger bare på dit bånd. Studerer reaktion. Stiger på din blege hånd. Og jeg har tæt på rigtig mange. Og jeg kender svaret på at dine øjne er som hærdet stål. Og blikket er så rå. Bidu, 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 break my heart. Nu det var du så ville vælge. Men du stiger bare på mig som på et helt fejlagtigt tag. Slår prisen ind på kassen, og så siger du, hvad skriger du? Og vil du break my heart?
så alvor. Gode intentioner vi håndterer så dårligt, indtil noget sker. Du ser dig tilbage, dyrker gamle dage, og så ligger du alligevel og beder. Den ene dag tager den anden, hver eneste nat beder du fan. Tag dit tøj og skridt, du elskede mange gange, forelskede dig i 1000 sange, men tid forvandler sig til syrenil. Måske er livet langt, hvad nu hvis tænkte engang, men vi er der tusindvis af dage tilbage. Er dit liv blevet et flugtforsøg? Venter du bare på at dø? Tænk engang, måske er livet langt. Får du måske hjertet igen? Du drømte om dit paradishave, alt det du aldrig før har fået. Du ryster ikke længere på hånden, jeg nyder at se dig sådan. Du høster hvor du ikke engang så. Måske er livet langt, hvad nu hvis tænk engang, den ved der er tusindvis af dage tilbage. Er dit liv blevet et flugtforsøg? Venter du bare på at dø? Tænk engang, måske er livet langt. Dage tilbage. Er dit liv blevet et flugtforsøg? Venter du bare på at dø? Tænk engang, måske er livet langt. Hvad nu hvis tænk engang, hvad beder der er tusindvis af dage tilbage. Dit liv blev et flugtforsøg, venter du bare på at dø? Tænk engang, måske er livet langt. Tænk engang, måske er livet langt. Goddag alle sammen. Godt at se jer. Tak skal I have. Så godt at være her igen. Wow, der gik lige 18 år der åbenbart. Hvor er det godt at være her. Med den her fantastiske udsigt. Op mod Danmarks formentlig eneste urinterræn. Lad mig lige høre, hvor mange af jer er fra selve Vordingborg? Må jeg sige nogle hænder på jer? Jo, en del, men jo absolut ikke alle sammen. Hvor er I andre fra? Stensved, Østerbro, Langebæk, Ørslev. Er der nogen fra Møn? Ah, der er de jo. De findes, disse lykkelige. Stubkøbing. Dejligt.
Så kan I være her, hva'? Nyråd. Uha. Det er traumatisk for mig. Vi tabte en gang 7-0. Med Kalvehave IF ude i Nyråd. Fy for satan. Altså, de drev over, gjorde de ikke? Jeg kender jo kun Vordingborg og hele Sydsjælland i solskin. Når jeg tænker tilbage på, da jeg boede her, så skinnede solen altid. Jeg er her i aften med mit nye band, Zonen. Og nu skal vi ind i zonen, og vi skal ud af mørket. Trækker nattens engle op, slikker sol i de her gade. Du holder vejr i luft, der står blik stille mod de frosne facader. Så stille natten må kvæles, eller prøve på at tælle sig fri. For i de billige blinkende tilbud tiger frygt som tavse skrig. Ud af mørket, du er fanget i. Ud af mørket, du fryser i. Ud af mørket, om du så skal hente solen dernede, så glemmer du aldrig, hvad det var drømmen hed. Ud af mørket. Du kunne rejse væk herfra. Du har 100 argumenter, og der er kun én ting, der binder dig i krogen hos den store bartender. Men der er en sang, der bliver ved med at køre, og den bliver højere gang på gang. Den er de stemmer, du hører i mørk. Den visker, at natten bliver lang. Jo, jo. Der kommer en skønne dag, hvor du ikke vil se helt tilbage og se på en skygge på muren. Tag det lys, du lever af. Hey, go, hey, yeah. Så skal hente solen ned, så glemmer du aldrig, hvad det var drømmen hed. Ud af mørket, oh jo, ud af mørket, jo, ud af mørket, oh jo, ud af mørket.
tål og en gry, den pølser for mor. Imens vi menneskekærligt leger frem i morgentrafik mod byen, det er i hvert fald det vi tror. Men der er snyd med i det meste vi foretager os. Det er så sjældent at løgnen holder fri. Sig mig lige, sig mig lige. Gives der nogen form for garanti for at den virkelig går fremad med tiden, men det er bare spil for galleriet? Nu er der nyt fra trafikken, godmorgen, godmorgen. Der kukker i mine øresnegl, og der er blues ude på motorvejen. Der er en stor sol på vej op over kanten, og der er en måne på vej ned. Dens lys er bare lort. Armstrong, sig det nu ærligt. Var du så på munden dengang dopet helt til mål? Bare tanken om at sandheden bliver skjult for os. Hvor vi elsker en god konspiration, vi vil forføre os af nogen. De siger at Elvis er set sammen med Michael. Leg med pistoler på Neverland, mens du er på Memphis station. Hey, var det nogen? Det er radioavisen, godmorgen, godmorgen. Der meldes som snorlige fejl og blues ude på motorvejen. Blues ude på motorvejen. Fra nu af vil jeg til at tro på mennesket. Jeg vil stole på en fremtid for os, ikke mindst for mig selv. Der er mig og mig selv, og mig selv, og mig selv, og mig selv. Og jeg vil tro på meget mere, det man hører. Med smil på stemmebåndet, som var professionel. Hey, hey, hey! Der er måske en løgn, der aldrig lyver. Et menneske helt uden svin, som ikke kun er god mod. Så kom du skridsikkert frem gennem ustadig vejr. Skift din mistænksomhed. Tro på eventyr. Tro på eventyr. Det var radioavisen, godmorgen. Nu er der mere musik til dig. Og der er blues ude på motorvejen. Og der er blues ude på motorvejen. Og der er blues ude på motorvejen. Mine damer og herrer, jeg synes, at vi for tiden konstant bliver mindet om, hvad fred og frihed egentlig er for noget. Og vi bliver ligesom mindet om, at vi danskere, vi bor i et skrøbeligt, lille land uden høje bjerge. Som let kan blive borte, når vi ikke mere har fred. Mit flag har været stjerner, hammer eller sejl. Vi kom ned fra himlen,
et land uden høje bjerge. Vil jeg bygge, vil jeg bo. Og kommer du som fremmed, så bare slå dig ned. Vi starter ingen krige og ingen verdensfred, men i mit folk, der banker. Må vi høre jer? Det finder vi på flasker og i den sorte muld. I et land uden høje bjerge vil jeg bygge, vil jeg tro. I et land uden høje bjerge vil jeg bygge, vil jeg bo. Og det her land har min bedstefar død ved sit ansigtsved. Og min mor, hun tog min far og fik mig resten af kærlighed. I en tid uden store drømme vil vi drømme drømmen stor og bære den med stolthed uden at forstå. I et land oh.